Rapperne Jøden og Johnny Hefti har arvet et klubhus. Så er der fandme generalforsamling. Nu har vi et klubhus, så mangler vi nærmest bare en klub. I deres søgen møder de medlemmerne fra Pukknallerklubben på Mors. Hvad er dette? Karburator, sikringen... Sådan der! Besøget er bare første stop på en længere turné i det nordiske foreningsliv. Det er fandme et oplevelse, det her! Se premieren på Velkommen i Klubben, fredag 19.30.